Yes, jeg skal så lave en screencast omkring mikroplast i havet, og jeg vil starte med at fortælle lidt om figur 1 her, som jeg har valgt, og den viser, i hvilke regioner af havet, at mikroplasten samler sig, og det gør den i de 5 regioner, som vist på figuren. Yes, og figur 2, den viser så, hvor at der er mest plastikudspild i verdenen, og det sorte, der hvor der er allermest, og så mørkerød, orange, og så gul og hvid er der så næsten intet ved. Og man kan se, at i Asien omkring Kina er der rigtig meget udspild, og i det hele taget i Asien er der rigtig meget udspild af plast. Og hvis man kigger på Europa, er der knap så meget udspild. Der ligger vi noget bedre i forhold til de andre steder. Og i Amerika er der også noget mere udspil end i forhold til Europa. Og Afrika er der allermindst, fordi at der ikke er så meget plads der. Så har jeg også lige fundet en tabel, der viser, hvor meget plast de forskellige lande her, de udspilte. Og det er i Europa, og der er Tyskland, dem der var værst til at udspille, de udspillede ca. 11,8 millioner ton plast. Og Frankrig og Italien, det var dem, som der fulgte trop. Og det er nok også på grund af landenes størrelse, at de udspillede mere. Og det er fra 2008, den her tabel er taget fra. Og i 2008 udspillede vi ca. 48,5 millioner ton plast, som endte ude i havene. Så vil jeg så besvare nogle af de her, altså besvare spørgsmålene. Og det første spørgsmål, det er at redegøre for, hvilke naturgivende processer, der får plastikaffald til at samle sig i bestemte regioner af havene, såsom den nordatlantiske subtropiske hvirvel. Og plastaffald i havet, det kommer jo fra mange forskellige steder. 80% af affaldet er fra landjorden, og der er forskellige årsager, det er endt i havet. Uanset hvor det kommer fra, så er der også mennesker, som der er skyld i det. Og, og der er nogle af de årsager til, at det ender i, eller nogle af de ting, som gør, at det kommer i havet, det kan for eksempel være lossepladser, industri, udledning fra stormflodsafløb, ubehandlet spildevand og så turisme. Altså det kan være affald og ja, alt det. Og så de resterende 20%, det kommer fra aktiviteter på havet, og det kan fx være containertransport, færger og krydstogtskibe, og illegal dumping på havet, og så kan det også være efterladt fiskeudstyr, som for eksempel net, eller ja. Og hvorfor er plastaffald i havene et problem? Og det er jo et problem, fordi at pattedyrene og fuglene og fiskene, de risikerer at dø, når de kan blive viklet ind i gamle fiskenet, reb og plastikposer, eller slure et plastikstykke, som de jo så kan blive kvalt i. Udover det så er der også nogle synlige plastdele, som består af affaldet, også af mikroplast. Og mikroplast, det dækker jo over 2 typer af plast. Der er plastgranulat, som er råvaren til fremstilling af plastprodukter, og som også bruges i fremstilling af kosmetiske produkter, som for eksempel skrubbeprodukter til ansigtet og kroppen. Og så er der plastfragmenter, som opstår, når plast nedbrydes eller opløses enten på land eller i havet. Og man ved jo stadigvæk meget lidt omkring, hvorvidt mikroplast kan medføre, at skadelige stoffer ophobes i fødekæden, og dermed kan jo være en trussel mod os mennesker. Og siden at vi jo også spiser nogle af de her fisk, og som har indtaget noget af det her plast, som måske kunne være skadeligt for os. Ja, og så vil jeg diskutere på, hvad der kan gøres ved problemet, og jeg har fundet nogle forskellige måder, det kan ordnes på. Og tonsplastik skyller årligt op på den danske Vesterhavskyst, og undskyld,
Og en af de ting, der kunne gøres ved problemet, det er, at der er blevet lavet sådan et projekt, hvor man prøver at skabe lidt opmærksomhed på, at man stadigvæk altså, ja, og en af årsagerne til det kunne jo så for eksempel være, der er blevet lavet et projekt, som viser, hvordan som prøver at forklare om, hvor stort problemet plastforureningen egentlig er. Og samtidig så prøver de at vise, hvor stor værdien plasten stadigvæk har. Og plastikken den sorteres fra, eller sorteres, og så laves den til bænke og spande, som der så opstilles i kystkommuner som symboler på, at de ikke må tabe plastikken i havmiljøet. Og der også er en stor genbrugspotentiale i plast. Ja, og så fandt jeg også noget med, at Roskilde Fjord med den nye nationalpark Skjoldungernes Land fungerer som en model på, hvordan lokale aktører kan beskytte deres lokalitet imod plastforurening i fremtiden. En model til efterlevelse. Fjorden den kortlægges systematisk for indhold af plastik i alle de økologiske matricer, vandsøjlen, fjordbunden, organismen osv. Og rensningsanlæg analyseres for udslip af plast, og der testes for deres membranteknologi, om det kan rense vandet yderligere for plastik. Og ja, og så prøver de også på at bevidst lave en skrubbekreme, som det kan indeholde 400.000 stykker mikroplast. Og det er også et projekt, som er baseret på en dansk app, som guider forbrugerne udenom kosmetiske produkter med et indhold af mikroplast. Fordi at samtidig så har ført de jo også en kampagne, som, der skal give et politisk indspark til debatten om brugen af mikroplast i plejeprodukter. Og målet er jo så, at som i USA, så kommer der forbud mod brugen af mikroplast i kosmetiske produkter. Og ja, det var så det, jeg havde.